Som der står noget på. Og Connie. Eller hun kan ikke komme her op og hilse på mig. Så kan I se nogen, der går og filmer. Det er fra Naxxbo Web TV. Og i løbet af i morgen måske kan I gå ind og sige jer selv på www.naxxbowebtv.dk. Og kan I ikke huske det bare? Og hvis der er nogen, der har lyst til at danse, så må de meget gerne høre det. Og Peter, I ligger ud. Der er flæskesteg, der er kylling, der er roast beef, der er laks, ost og skinke, kylling, der er kuglen. Jeg vil høre dig. Hvor mange gange har du deltaget? To gange. To gange? Ja. Nu ser jeg på din kasket. Der står New Zealand. Ja. Det er et langt stykke at komme. Det er det. Det er rigtig langt. Ja. Men jeg synes, det er flot, at du kommer til Nakskov for at være med til Lady Walk. Den har vandret mange kilometer på New Zealand, den her kasket. Okay. Så selvfølgelig kommer jeg til Nakskov også at vandre. Sådan skal det være. Ja. Tak skal du have.
Ja. 2005 er vi i dag. Vi er lidt stolte over, at så mange der kan besøge os her i Nakskov. Til det 12. Lady Walk. Jeg vil gerne byde jer alle rigtig hjertelig velkommen til en skøn aften i det fri her i Nakskov, her i Lolland Kommune, og så endda på en flot solskinsdag. Det er nu 12. gang, at startskuddet lyder til Lady Walk, og det er dejligt at se så mange kvinder og piger, der har lyst til at deltage i Danmarks største endags motionsevent. Hvor er det flot og fantastisk for mig at stå og kigge ud over alle jer piger og kvinder. Det er sejt. I år er I jo endnu flere deltagere. Der er sat rekord i år. Der var før 2.900 tilmeldt, og jeg har forstået, at i dag har I er I over 3.000, så det er rekord. Det er rigtig, rigtig flot. Skal vi ikke klappe af det? Lady Walk er jo ikke et konkurrenceløb. Det ved I meget bedre end jeg. Men det handler først og fremmest om motion i hyggeligt samvær med en masse andre piger og kvinder, hvor man får rig lejlighed til at nyde den skønne lollandske natur i godt selskab. Og samtidig er I alle sammen med til at støtte to rigtig gode formål. I år støtter Lady Walk nemlig Skleroseforeningen og Osteoporoseforeningen. Størstedelen af de mennesker, der rammes af disse to invaliderende sygdomme, er kvinder. Jeres opbakning og støtte fra Lady Walk er med til at sikre, at der kommer øget fokus på disse sygdomme. Og desuden går overskuddet fra Lady Walk direkte til forskning og oplysningskampagner. Og det er rigtig vigtigt. Sidste år overrakte Lady Walk 400.000 kroner til Hjerteforeningen og Skleroseforeningen. Takket være alle deltagerne i Lady Walk. Så jeres opbakning her til Lady Walk 2012 gør en stor forskel for Skleroseforeningen og Osteoporoseforeningen. I er mange samlet her, og lige nu i dette øjeblik gør over 36.000 kvinder og piger rundt omkring i 9 andre danske byer så også klar til at gå de 7 eller 12 kilometer sammen med veninder, svigermødre, døtre, kollegaer, naboer i alle aldre. Vandreforeningen Strejferne har arrangeret Lady Walk her i Nakskov i år, og foreningen har stablet et meget flot arrangement på benene, synes jeg. Strejfernes arrangement er et rigtig godt eksempel på det store stykke arbejde, som frivillige foreninger gør i Lolland Kommune. I skaber sammenhængskraft og er med til at give kommunens borgere, og også andre kan vi se i dag, gode oplevelser i flotte, naturskønne områder. Strejferne vil med Lady Walk også gerne udbrede kendskabet til vandresporten, som er en god motionsform for alle aldrene. Her hos Strejferne kan man både komme med på ugentlige træningsture og stavgangsture i Lollands smukke natur. Og jeg har lige hørt, at Palle har inviteret jer alle sammen til at komme om mandagen, så der skal I være velkomne.
Nu skal jeg ikke tale så meget længere, for I skal jo til at gøre jer klar til at blive sendt afsted på årets Lady Walk. Men med ønsket om en rigtig hyggelig tur, jeg håber I får en dejlig aften i godt selskab, så vil jeg erklære Lady Walk 2012 for åben og velkommen alle sammen. Ja. Nummer 3 er Team Vordingborg med 92 deltagere. Det er rigtig flot. Har vi en repræsentant for Team Vordingborg, de er på vej. Anden præmien, det er ældre og sundhed, der møder med 132 deltagere. Vi vil gerne se en repræsentant heroppe. Og så kommer vi til dem, der er de fleste. Det er Energilandsby Horslunde med 142 deltagere. Rigtig flot. Værsgo at komme nærmere. Thank you.